Nå, Olav Martinsen, så vil jeg sige tak, fordi jeg måtte komme ud til dig herude vestpå. helt ude, hvor graverne og mågerne, ja, de vender. Ja. Og vi sidder jo her i din, på din terrasse eller i din have. Og nu har vi sådan snakket godt, inden vi gik i gang med udsendelsen. Mm. Og jeg har jo sådan allerede en god fornemmelse af, hvor du er eller hvem du er. Noget af det første, du sagde til mig, det var, jamen, at du var ikke kunstner. Du var ikke kunstmaler. Det var ikke det, du ville betegne dig selv som. Nej. Er det sådan, hvorfor har du sådan en... Ja, respekt for dem, der har brugt hele livet på at uddanne sig til kunstner, synes jeg. Jeg kan jo ikke bare sådan lige komme ind for højre og sige, at jeg er også kunstner, fordi jeg har ikke gjort noget for det. Og jeg gør det jo bare og forsøger mig lidt frem, så... Jo, men du har jo stadigvæk haft, hvad skal man sige, en livslang samarbejde med kunsten, ikke? Sådan jo. On and off. Jo, altså jeg er meget opmærksom på det, jeg ser på. Altså jeg kigger ud af bilruderne og bliver inspireret af fuglene, naturen og så videre, og prøver på at, ligesom at gemme det til at komme hjem og så få nogle billeder ud af det. Men kunstnere, det synes jeg, de er dem, som har brugt, investeret hele deres liv i det, gået på Kunstakademiet og opkvalificeret sig til det på alle mulige måder. Ja. Altså, som jeg fortalte om, jeg havde en grandonkel, som har gået på Kunstakademiet. Jeg synes, han er kunstner, hvor jeg bare kommer ind fra siden og gør det. Så ja, altså, jeg er jo først og fremmest Olav, og jeg er håndværker, og så laver jeg billeder i min fritid, og det er dejligt. Så ja, så det, og det er jo det, der, ja, det er, jo det, der er det vigtigste, ikke? At ja, du gør det, du har lyst til, ja, når det er, du har lyst til det. Jamen, her står vi så over for et af de... billeder, hvor jeg synes, at det er, at min intentioner med et godt billede er lykkes. Som jeg fortalte om før, at når man kører ud i landskabet og ser sådan en flok fugle, altså det her, det er jo så viber. Og viber, det er jo den her forårskåde, fuldstændig... maniske fugl. Maniske fugl, ja. Vild, crazy fugl, som boltrer sig i luften og tumler nærmest rundt og se ud, som om den har det sjovt. Og det er det, jeg har forsøgt sådan her at fastholde i sådan et glimt her. Og så med ganske få strøg lige antydet, at viben, den ser sådan og sådan ud, men og den er, der er noget violet på oversiden af sådan en helt metallic farve på, ja, på oversiden. En helt skinnende. Ja, ja, og så landskabet, der lige passerer forbi. Så det er med den brede pensel, men alligevel synes jeg, at det billede, som også fastholder min begejstring lige det korte øjeblik, hvor jeg maler det billede der. Ja, hvor du oplever det. Der er ikke følt for mig. Det er bare... Det er simpelthen sådan. Bare stemning hurtigt... Ja, sådan, og så færdig arbejde, og så gør vi ikke mere ved den. Nej, men der er jo også masser af bevægelse. Altså, ja, også i selve skyerne, ikke? Ja, ja. Eller i luften. Ja. Hvor du har fået bevægelse ind. Ja, men... Så man er slet ikke i tvivl om, at de står jo ikke stille i luften. Hvorimod det billede, som vi stiller op her bagved, det er sådan mere poetisk og viser. Ja, det er sådan mere søagtigt, kan man sige, eller ja, fjordagtigt. Ja, ja, hvor man ser den der det der som jeg også var ved at fortælle om før, at nogle af fuglene, det er så flygtigt, så det er næsten bare erindringen om en skygge, der bliver afsat, altså fordi den er væk. Altså det er måske den samme fugl, der lige passerer hen og sivbusken der, og så er den væk, men den slog nogle enkelte vingeslag, og så var den væk igen. Og det er det, jeg har prøvet der på at vise, at de er der et øjeblik, og det er egentlig ligesom os mennesker, altså vi afsætter nogle spor her i livet ganske kort, og set i et stort perspektiv, så er det jo meget lidt. Altså. I det store billede, så ja, er det meget lidt. Ja, det mener, ja. Så er det meget lidt. Så har jeg forsøgt at få lidt poesi med i siven, der står der og visker. Så, ja. Så jeg holder meget af sådan en parti som det her. Det synes jeg selv fungerer. Så det er lige før, at man kigger, og når man så blinker med øjnene, så er fuglen væk. Ja, det er den. Så er det øjeblik, det moment, det er passeret. Ja, ja, ja. Og hvad det så er for en fugl? Det er mindre væsentligt der, ja, men det er i hvert fald ikke måger, det er ikke dem, der gør sådan. Men det er selve stemningen i det, så det er jo irrelevant, hvad fugltype det er. Ja, fuglen er egentlig mere et symbol her, kan man sige. Ja. Ja, det er det. Men sådan et billede som det her, det vil jeg gerne stå inden for. Det synes jeg, det er,
Og den har noget over sig, som jeg godt kan lide. Altså. Jamen, det er... Der skal ikke mere til, altså. Nej, det er rigtig godt skruet sammen, det der, fordi der er så meget stemning og poesi i det. Ja. Og rigtig god bevægelse. Altså, man kan jo høre lydene derudefra. Ja, det er dejligt, du kan det. Ja, eller nærmest sådan fornemme suset fra fuglene, der flyver derude. Ja. Så det lykkes meget godt, kan man sige. Ja. Nu har vi bevæget os ud i landskabet, nærmere betegnet ud til Hovvig, hvor der ligger bunker på bunker, og de ligger skjult nede under klitterne, og der er nogle steder, der er bygget sommerhus ovenpå. Men der er også nogen, der er blotlagte, og vi sidder her foran en af de her bunker. Hvad er det for en type bunker, den her? Ja, vi har søgt herned, fordi der er læ, fordi det blæser simpelthen så meget. Det og lige det her, hvor der er læ og lidt sol også, der er der en lidt speciel bunker, fordi det er ikke sådan en meget armeret bunker med 2 meter tykke vægge. Det er bare sådan en lille smule beskyttelse. Det er faktisk en rekreationsbygning beregnet til og fungerer sammen med hospitalet, som er lige, der er en hospitalsbunker lige bagved. Ja. Så det er den eneste bunker, der er herude med vinduer i, kan man se. Og folk, de har malet graffiti ind i den og går ud og ind af den. Så det er sådan, det er en stenbygning eller betonbygning med en lidt speciel baggrund. Ja. Men det er jo mit yndlingsområde, vi er kommet ud i, fordi at Kryle, som det hed, og Rinkelnatter, hele området her i Hovvig, færdes jeg jo i, både som rundviser for museet indimellem, og som inspiration for mine billeder, som vi nu har kigget på. Ja. Jeg kan godt lide det her rå beton. Ja, men der er der er jo masser af historier gemt i det. Ja, det er der. Og forskellige, naturen har jo sat sine spor ja, i det også. Ja, det må man se det her. Og der er forskellige farver i betonen også, som vi talte om tidligere. Det var ikke bare grå beton. Nej. Altså, der var en chancering i det. Ja. Så jeg kan jo bedre forstå dine billeder og din passion, når vi sidder ude i den vilde natur. Ja, og vi skal rundt og se nogen med lidt mere historisk betydning, kan man sige, rigtige bunker. Men nu starter vi lige her, fordi der var læ. Ja, lige præcis. Og vi skal måske også lige tage en enkelt historie, fordi det er jo et område, der er sprængfyldt med historie, som er mere eller mindre alvorligt, kan man sige, men vi skal have en historie herude, det skal vi, når vi nu er kommet herude. Ja, når vi nu er bevæget os ud i blæsværet. Ja. Men ellers, vestkysten, det er et fantastisk område, og det blæser meget tit, og det gør det også i dag, så vi kan ikke sådan stå op og kigge ud, så bliver det støj i mikrofonerne. Ja, lige præcis. Men det er jo også det, der er, jeg synes, det går noget igen i dine billeder. Altså, det er jo ikke, når du laver, du siger godt nok, de der farvefelter, du laver, at det er set fra flyveren og sådan noget. Mm. Men der er jo stadigvæk noget voldsomhed i det, altså noget dramatik på en eller anden måde. De er jo ikke bare flade og ubetydelige. Altså, du får jo noget vildskab ind i dem på en eller anden måde. Ja, mine bunkerbilleder her, der forsøger jeg faktisk at få noget historie ind i dem, fordi jeg synes, der er så mange historier. Så hvis jeg kan på en eller anden måde få det koblet på mine billeder, og nu er det svært at snakke om noget, som vi ikke filmer, men før vi tog ud, der kiggede vi faktisk på sådan et billede med historie, som er direkte affødt af den historie, som ligger bag ved begivenheden. Ja, det var den, hvor du havde 3 billeder sat sammen med de letflokkede, eller med nøgne mennesker, og så var der de der, kanonen. Ja. Ja, det er jo fordi, at det var jo afsat i ham, den tyske soldat, Gerhard Salfelds erindringsbog om, hvordan det var at være herude. Altså, hvor man både er til stede som ung mand, men samtidig også har sine følelser og sine tanker et helt andet sted i sin hjemby. Ja. Så det er jo et forsøg på at få det ind i et billede. Det er måske lidt voldsomt. Og det var der, hvor du snakkede om, at kanonen, den, hvad var det, det var? Det var noget med, han sagde noget med, det var sådan en lysglimt. Ja, det var fordi, at de øvede sig med fosforgranater. Ja. Hver tredje granat, eller hver femte, eller sådan noget, var et lysborgranat for ligesom at markere retningen. Og det blev der et billede ud af, fordi at han beskriver, at himlen den var oplyst af et glitrende lys. Ja. Og det er tit, det er det der med glimt, altså jeg synes, glitrende lys, det var nok til mig, at det måtte bestemt blive til et billede. Det var lige den sætning, du det skulle blive det. Til et billede, men ellers prøver jeg på bare at male bunkerne efterhånden, og så sætte fugle på dem, altså, så det bliver baggrund for mine fugle, fordi det er jo mest fuglene jo. Men, ja, det her, det, jeg synes, vi skal prøve at gå hen og se en,
en beboelsesbunker. Noget mere historie. Ja, det synes jeg, vi skal. Jeg gør det, at at jeg finder en en farve her, og så prøver jeg at gå lidt ind i billedet. I første omgang så skal jeg bare lige lidt i gang med det, og så ser vi, hvad det ender op med. Det bliver nok til syvende omgang noget helt andet. Men det var bare for lige at komme lidt i gang med det. Ja, og få lagt nogle lag på og noget bund, kan man sige. Ja, fordi det bliver nok helt anderledes. Men nu tænker jeg lige på, måske er det forår, og så skal vi lige have lidt mere. Der er ikke kommet så meget gult endnu i landskabet. Nej, men det skal tones lidt ned, det der måske. Ja, det, nu prøver vi lige, og så tænker jeg, måske skal vi rulle det på. Så, måske skal vi, det er som om jeg er ved at tage bukserne her. Nu skal vi lige se, hvad det er for en farve her. Du har det her. Tre store sammensatte værker herover. Ja, men det er simpelthen det er udsigten her fra Vellingen, hvor jeg bor, altså hvor man lige kan se et smalt stykke fjord. Stykke fjord der, ja. Og så Holmsland Klit ude bagved, og lige før man skulle have Lyngvi fyr, som står og blinker herude. Ja. Men ellers er det jo mest himmel, vi har herude. Jo, altså, ja, og det primære, det er jo himlen, du vil fange ja, her. Ja, det er jo fordi, det er jo sådan en decemberhimmel, hvor det sådan kugler lidt op fra vest, og man tænker, bliver det sne, eller hvad sker der her? Ja. Det, hvor det hele sådan er lidt tung og lidt dramatisk i sit udtryk. Og det har du jo fået rigtig fint frem her, og du har jo et fantastisk lys i det. Altså, det hænger jo så godt sammen. Og man fornemmer jo nemlig den der dramatik. Ja. At det ikke bare er en tilfældig forårsmorgen eller et eller andet. Nej, det er det bestemt ikke. Der er drama over det. Nej, det er sådan sidst på året, og det er bare en tur fra købmanden herhen, hvor man sådan lige kunne nå at... Så det var bare det eneste, du skulle. Du var lige hen til købmanden, ja, ikke? Og så kom der det her ud af det. Det blev i hvert fald til det her, ja. Du er jo en god observant, så, kan man sige. Altså, hvis du på sådan en kort tur kan være så opmærksom og hvad hedder det, lægge mærke til lyset, til himlen og til... Ja. Til udsigten, og så få det der ud af det. Det er jo, det er jo en god opmærksomhedskunstner, der gør det. Ja, okay. Det. Ja. Ja, ham med grænungen, det var ham, Holger Jacobsen. Ja. Er han din store inspirator, kan man sige? Ja, han, nu står der jo et billede af ham her, helt tilfældigt. Som jeg selvfølgelig kan tage frem. Altså, han er jo den, han, på, altså, når jeg ser på ham og hans... malerliv, hvor han er 98 og maler faktisk stadigvæk og har forfulgt ind i det samme motiv, stilleben, som man kalder det, altså bord med opstilling af kop og kander og så videre. Hvordan har arbejdet med det motiv hele sit liv, det synes jeg er, det tænker jeg på en gang, men derfor har nogle af hans spillere hængende frem for, at de skal minde mig om, at man skal bare blive ved, så det er jo egentlig det, jeg gør med mine rylebilleder og mine strandskær, jeg tænker, strandskærerne er gode nok, og rylerne er gode nok. Jeg skal bare blive ved og nyfortolke dem og prøve at få et bedre udtryk, et bedre billede, nogle bedre farver, nogle bedre komposition. Altså, du er ved at forfølge det samme emne, så på et eller andet tidspunkt, så, eller en gang imellem, så dukker der et rigtig godt billede op. Og ja. Er det det, der er dit drivværk? At du hele tiden, altså at du holder dig inden for det samme?
Men at du hele tiden forsøger at forbedre dig, nå et eller andet højdepunkt. Ja, men, fordi at indimellem så bliver man jo også, det er tit sådan på ferieture og noget, så bliver man jo voldsomt inspireret af noget nyt, man ser. Og så tænker man, når jeg kommer hjem, så skal jeg male det der. Og det har jeg så også gjort nogle gange, men det ender jo med, at det bare lige er til kort fornøjelse for en selv. Ja. Fordi at det, der virkelig betyder noget, det er jo det, jeg omgiver mig med. Altså, det er jo det vestjyske her, flade landskab med de fugle, der er herude, og hvad der nu hører til i mit område. Ja. Det er jo det, der er mit liv jo, og det er det, jeg skal fortolke. Ja. Altså, jeg skal jo ikke begynde at male billeder fra Sydfrankrig. Lad dem nede i Sydfrankrig gøre det. Ja, ja. Men derfor er det sjovt nok at prøve det. Men det er jo også, det du maler nu, det er jo også det, du er født og opvokset med, altså naturen, som du sagde omkring Henne Strand, ikke? Og derude. Jo, Filsø ved Henne, ja, som nu er et af Danmarks største naturgenopretningsprojekter. Der har jeg jo trådt mine barndoms gummistøvler, og også trådt dem over og fået vand i dem mange gange. Ja. og senere hen, så flyttede mine forældre os jo til Sønderjylland. Som 9-10 år flyttede vi til Sønderjylland, og det var så også ned til vand til Vadehavet. Ja. Så jeg har været omgivet af de der vadefugle altid. Og ja, men altså egentlig så lader jeg dem, der er gode til at male fugle, men nu kunne jeg så ligesom ikke lade være, så nu er jeg begyndt også at prøve at male noget der med fugle på, men jeg synes jo heller ikke, at jeg er fuglemaler vel. Altså, jeg synes jo bare, jeg maler nogle fugleinspirerede billeder. Ja, men det er jo ikke kun fugle og naturen, der rammer dig. Du har jo også bunkers. Ja. Der har du noget specielt med dem. Ja. Hvad er der med de bunker? Du interesserer dig jo meget for... Ja, det er godt nok et stort spørgsmål der. Hvor lang tid har vi? Ja, men du det er nemlig det. Ja, altså, jo, men bunkerne, de var jo for mig indgangsvinklen til noget om 2. verdenskrig, fordi at vi på mit arbejde på Ringkøbens Skjern Museum lavede en udstilling om bunkerne. Ja. Og jeg synes, bunkerne, de ligger der jo derude ved langs stranden, som sådan nogle spændende elementer, der er historien i dem, og de sætter lidt karakter på et ellers rimelig innoverende og ensartet landskab, kan man sige. Og så forsøger jeg nu her at kombinere det lidt med fugle, fordi at de der grå klodser der, og så med den sorte skarv ovenpå, det synes jeg, det kunne lige fungere. Ja. Men det er jo også selve historien, altså omkring 2. verdenskrig, eller hvad skal man sige, delelementerne, de ting, der var i det, som optager dig, som du har interesse i. Altså nu har du jo over på bordet derovre, der har du jo den sten der, som er fra en af... Ja, hvis du henter den, så kan jeg lige snakke videre. Den henter jeg lige, ja. Det er jo det der med bunkerne, at det rummer jo en del af vores... 2. verdenskrigs historie om Hitlers atlantvold og den betydning, som det kom til at få, eller mangel på samme, altså både og, for kan man sige, at selve kystforsvaret, det kom jo egentlig aldrig i brug, fordi der kom jo ingen invasion, men herude, kun 15 km fra, hvor vi står nu, der lå jo et stort radaranlæg, som bestemt havde stor indflydelse på især de allierede, som blev talrigt skudt ned. Ja. For en led der er radarstationen herude i HV. Og hvis vi så nu fik du så hentet klodsen der, det er fordi det er jo en lille hjørne af en bunker der er brækket der. Ja. Og jamen så kan man se hvorfor er den brækket der, fordi bunkerne var jo ellers støbt ud i en arbejdsgang og var meget hvad skal man sige værstabil, men her har vi så nogle runde glatte strandsten, og det var fordi at de danske arbejdere indimellem så løb de tør for de gode råmaterialer fra bakkegrus og skarpkant og så videre, så tog de nogle skovlfulde af det her strandsand, og så kan det ikke holde. Nej, så var det for porøst. Ja, ja. Så det kan man sige, det er arbejdsjusk det her. Arbejdsjusk. Fra 2. verdenskrig. Ja, det er det. Og et godt stykke historie. Ja, ja, og så er det jo, altså, de der, det er lige før, at hjørnet mangler der. Ja.
Lige præcis, fordi det er lige brækket af. Ja, ja, ja. Fordi de der farver, der er i grå beton, det kan jeg godt lide. Altså gråt, det er måske næsten min yndlingsfarve. Ja, men bunker, de er jo heller ikke bare grå. Nej, altså, det er de ikke. Der er forskellige nuancer i bunkers. Det er nemlig det. Altså, hvor der og lige pludselig kan optræde en rød farve. Rusten slår igen. Ja, lige præcis. Ja, ja. Og så er der alle de noget. Der finurlige sprækker, der dannes, hvor der kommer salt ud, og så det er listen et farveorg, ja. Så hvis man kravler ind i en bunker og du ved, fjerner noget sand og kommer ind og sætter noget lys på, så tror jeg, man oplever noget helt specielt derinde. Det gør man. Det er helt sikkert. For det er ikke bare en der er, jo, der er jo dekorationer fra 2. verdenskrig, som soldaterne lavede dengang, ja. som stadigvæk kan findes derude, og det er virkelig smukt. Det kunne blive en udsendelse i sig selv. Ja, det er jo det. Men du har jo også du har jo gemt noget fra nogle af de bunker, fordi de skulle jo fjernes også. Det er jo sådan set først, når man begynder at komme i gang, fordi man skal faktisk egentlig helst arbejde på hele billedet på én gang. Ja, så der kommer balance i det. Ja. Altså, så du ikke bare står med ét område på lærredet. Ja, nej, det kan man ikke. Nej. Og når man kommer godt i gang med det, så ser man lidt, hvor det her det kan bære hen, og hvad der skal til for at komme derhen, hvor man nu engang vil. Og den er lidt for kedelig, der skal mere spænding i farverne, og der skal lidt mere knald på nogle af dem. Ja. Men det kommer jo ikke på én gang. Rom blev heller ikke bygget på én gang, siger de. Nej, det påstår de jo. Men altså, jo flere lag du lægger på, så kommer der jo også noget ned fra undergrunden. Ikke? Altså, når du får noget på, så kommer der noget fra de underliggende farver. Det gør det nok, ja. Ja, det gør der. Ja, det har du ret i. Nu er jeg lige ved at glemme, jeg er også ved at snakke med dig ind, men nu vil jeg lige have lidt blå ind lige for. Nu går vi ind i en beboelsesbunker med to kamre. Ja. En beboelsesbunker beregnet til 20 mand i alt. Og det her, det er jo gasslusen, vi står ude i. Og i den niche der stod det der gasskab i alle bunkerne. Og så var der så nogle gastætte døre her, og så kom man ind i selve. Og det var det gasskab, du havde stående derhjemme? Ja. Og så kommer vi ind i selve beboelsen nu og kan kigge os rundt derover der. Var der en brændeovn, og her var der monteret en luftrenser, som man kunne køre med et håndsving. Du kan se aftrykket af apparater der. Og så hvis vi kigger over på væggen her, så kan vi se aftrykket der, hvor køjesengene har været, hvordan sengetøj det har slidt den gule kalk væk i de partier der. Så man kan tælle køjesengene 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 osv. Og så kan vi også se deres bemaling. De er jo festligt malet hernede. Vi kan se sådan nogle ahornblade, der var malet der. De havde sådan nogle skabeloner, som de malede. Og de der ahornblade, dem har de malet i faktisk alle bunkerne herover i kanonfæstningen. Der kan du også se en tydeligt med de fem blade deroppe og stilken der. Ja, det er jo nogle fantastiske farver, og det er jo fantastisk, at det er bevaret på den måde. Og de fleste, de overser jo sådan noget her. Men det er fint at gå i dybden med det. Altså,
Der er faktisk mange flere spor, end man regner med. Hvis nu vender os om her, så kan du jo se herover, der er den her observationslue, hvor der stod en lille maskingevær, og der var en køje hen under her. Og så er der forskellige apparater, der har været monteret. Det her, det er sådan en lyskontakt, hvor man kan se, der var banket en træklods ind, så man kunne skrue den fast. Og så har det været malet udenom den. Her kan I se en fin ahornblad. Med, ja, meget tydeligt. Med stilken der. Ja. Og sådan har de dekoreret med ahornblad i næsten alle bunkerne herovre. Var det tilfældigt, det var ahornblad? Nej, det ved vi ikke. Altså, jeg ved det ikke. Nej. Og jeg har ikke fundet nogen, der kan fortælle, hvorfor det var ahornblad. Nej. Men jeg har fundet ud af, at over i Rinkelnatter, i den anden afdeling, med radarafdelingen, der har man dekoreret en af bunkerne med kløverblad. Okay. Ja. Så. Ja. Kan man se de her beslag, som alle kablerne har siddet på, fordi det var sådan, at alt, hvad der er monteret af elektronik og udstyr i en bunker, det er ligesom monteret på afstand af væggen, sådan så. Så hvis der kom en eller anden fuldtræffer, en bombe, der ramte, der er jo 2 meter beton ovenover os, og 2 meter beton i væggene. Ja. Det er en stor samlet støbning. Så hvis den blev ramt af en virkelig stor bombe, så ville den give simpelthen sådan et hop, så udstyret ville gå i stykker og blive flået ned af væggen osv. Så for at beskytte det, så er det monteret lidt i afstand og på klods og gummiklodser osv. Ja, for at gøre det så stabilt. Der er faktisk en inskription i en af bunkerne herude, hvor der står, i tilfælde af angreb, rør ikke ved væggen. Nej. Altså, fordi så vil man blive skadet. Vi kan prøve at gå ind i det næste rum. Pas på hovedet. Ja. Her kan I så se den væg, hvor telefonerne har været monteret. Det er derfor, der er så mange beslag lige her. Og der igen, der kan vi se den gule farve og ahornbladene, og vi kan se slidet fra sengetøjet og så videre, hvordan det har afsat sine spor. Ja. Men sådan noget tænker man jo ikke over, når man kommer ind og bare lige går rundt herinde. Nej. Loftet, det har været malet enten hvidt eller rødt. Det er i hvert fald en rød stafering på nogle af stederne. Nu er det rød og rust, men oprindeligt så var det altså stålbladet, som var bemalt. Ja. I skal forestille jer, at de havde jo varme på, og det var hyggeligt. De spillede mundharmonika og spillede kort. Og de var måske ved at stege lidt flæsk på ovnen osv. Og der var jo ingen krigshandlinger over i den her afdeling. Der var jo fred og ingen far. Ja. Og de fik breve hjemmefra, og de sendte breve hjem. Og det har ikke bare været krig og ødelæggelse? Nej, ikke i den her afdeling. Det her, det er en kanonforsvarsværk, som jo egentlig aldrig kom i brug, kan man se. Okay. For der blev ingen invasion. Nej. Her kan I igen se den samme aftryk af ventilatoren, der sidder her, ligesom på den anden. Alt er standard. Alt er ens fra bunker til bunker. Ja. Lige fra Spanien, lige fra den spanske grænse helt op til Nordpolen. Helt op, ja. Ja. Og alle bunkerne er bygget efter samme system. Ja, skal vi prøve at gå ud? Vi kan gå den her vej. Her kan I se resten af en der, hvor vi har fortalt, at der har været en rød streg rundt langs, ja, langs toppen her. Og den her, den har også været malet rød her rundt. Så egentlig så har de sådan farvemæssigt gjort noget for, at det skulle være hyggeligt at være her, kan man sige.